Hej, goddag og god morgen. Alle mennesker nu op. Holder, flaget, det skal nu hejses. Og det skal helt til top. Jeg siger dig tak, din Gud, det er sagen. Sundhed, styrke, din kirke, når du pålægger dagen. I Herrens hånd, vi siger, hej, goddag og god morgen. Alle mennesker tager op. Flaget, det skal nu hejses. Og det skal helt til top. Tak, din Gud, det er sagen. Sundhed, styrke, din kirke, når du pålægger dagen. I Herrens hånd, vi siger, hej, goddag og god morgen. Nu er det ved at være tid til morgenmad. Kan I alle sammen huske, hvor I sad ved bordene i går? Kan I finde det første i dag? Inden man får lov til at gå ned ad muren, så går man på en pæn lang række, og det gør man hen forbi de voksne, der står her og giver en high five og siger godmorgen. Så, og det hele er godmorgen. Det er også en high five. Alle sammen. Godmorgen, mister. Godmorgen. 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 Godmorgen.